Outplacement hos konsulenthuset Ballisager er jo noget, der består enormt meget af det personlige møde mellem en professionel konsulent og så den person, der er blevet opsagt, som skal have etableret en god jobsøgningsproces, et godt humør, mod på tingene, en tro på sig selv osv. Og der betoner vi i Ballisager enormt meget det personlige møde mellem professionel konsulent og den, der skal hjælpes. Så lægger vi også vægt på, at der er styr på det, vi taler om. Og det er jo derfor, vi blandt andet laver rekrutteringsanalysen hvert år, hvor vi har styr på, hvad er det egentlig arbejdsgiverne kigger efter, når de ansætter medarbejdere. Og det er altså en stor tryghed for de folk, vi hjælper videre til et nyt job, at de faktisk synes, der er data, der er under vores gode råd. Og så har vi jo også den her moderne jobsøgning, som er en bog, der faktisk skriver direkte til den, der er blevet opsagt og skal ud og finde sig et nyt job. Og her kan man blandt andet læse om, hvordan man spiser en elefant. For det kan nemlig godt føles som lidt, at man skal spise en elefant, når man skal i den her jobsøgningsproces. Men det hjælper vi med. Så der er tryghed fra ende til anden, når Ballisager er ude og hjælpe de opsagte.